Hvor er YouTube? Det er Bergen, det går her. Og velkommen til Eurotruck Simulator 2. Så kommer vi sgu til Tyskland. Selvfølgelig så er vi i mindre næsten, som vi er til der. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal lige. Jeg tror faktisk bare, vi kører den her vej. Men vi vil putte garden. Ui, jeg havde ikke lige fået trykket på knap. Sådan der. Det sker jo engang imellem. Lige voldsomt nok, når der kom sådan en sving her bagefter. Ikke løbe over for nogen, det er sgu fedt nok natur det her.
Porsche fight. Det er det, ja. Bauhaus. Satan i helvede. Kom nu, Scania. Jeg hader sådan nogle ting, hvor det er, at man skal... Altså, jeg synes ikke, det burde være tilladt. Motorveje. Når du kører lige ud, så kører du fucking lige ud, så skal den ikke lige pludselig bare tænke, nå, jamen hvis han kan fortsætte lige ud her, så lige pludselig laver vi da bare lige en afkørsel med i det hele. Den tilkører, hvad fuck det er, det er også lige meget. Jeg hader det. Jeg hader det virkelig meget. Kæft hvor jeg hader det. Det er bare, hvorfor ikke bare kunne gøre sådan, så man kan køre, bare køre lige ud, bare køre afsted, så er man på vej derned af, hvorfor lave det der midt i det hele, sådan, så der man lige pludselig får drejet fra. Nå, det burde ikke fortælle os. Det burde fandme være ulovligt, man, at lave sådan noget pis. Au. Jamen så brems dog for helvede. Så for den gang skyld, når jeg endelig husker glo på skiltet, så skal vi alligevel bare fortsætte her. Åh, kæft, mand. Kæft, Kælling. Facebook. Nej, vi skal fra nu. Skal vi skulle lige ned og sove lidt. Ja, ja, jeg ved det godt.
YouTube. Det var det for nu. Så vi ses i næste episode. Hej.